TV2 Fri, det er en ny tv-kanal, hvor du er i haven, og du er udenfor, og du er der, hvor du faktisk bruger hele din fritid. Alle de der ting, som vi går og hygger os med, når vi ikke er på arbejde. Alt det, som gør livet spændende, altså naturen og den aktive fritid. Fiskeri, hus, gør det selv. Køkken, jeg elsker mad, så er der sikkert også nogen, der kan lære mig at lave mad. Det er det, jeg glæder mig rigtig meget til, det er at få noget at vide, så jeg rent faktisk bliver klogere. Kom med en masse fidus og kom med en masse gode råd. Ja, men sådan meget brugbart. Meget brugbart. Ja. Hands-on. Ja. Hvad er gær? Kernen på TV2 Fri, det bliver jo Frihuset. Det er sådan et fristed, hvor du som seer kan hente inspiration. Vi sender live 2 timer hver dag. Det bliver fantastisk. Seerne kan helt tydeligt mærke, at det her det er en dansk kanal. Jeg skal lave et program, der hedder Vildmanden. Og Tannet, han skal ud og fiske. Han skal ud og fiske. Nu tager jeg altså lige øret. Ja. Der er mad en masse. Det dufter allerede. Dejligt farve. Og lave mad er det også noget, man føler. Vi skal lave en masse gøre det selv. Vi skal altså i gang med denne her båd, og den skal jo have en tur. Det er en kanal, hvor vi alle sammen kan blive lidt klogere. Sådan en god fritids-hobbybog, bare i dit fjernsyn. Vi viser tingene, som de er. Der er masser af tid, og der er masser af gode emner. Det er TV2 Fri. Glæd dig til TV2 Fri. Vi ses den 5. maj.